Jo, det er nemmere liv som en hjernevasket invalid. Det er svært at finde noget at brænde for, for det vil tage tid. Det skulle da manden bag alt vide. Ved alting altid og kan se på tingene altid. Men jeg kun stiller mig et spørgsmål. Hvad er livet? Det nemmere liv som en hjernevasket invalid. Det er svært at finde noget at brænde for, for det vil tage tid. Slap af og tag hvilen, for du får det galt skidt. For selv når raseriet brug, så sagde viljen du skulle tale blidt. Systemet fokuserer på at fjerne de defekte af os, mens jeg bare prøver at producere det perfekte vers. Hvis jeg har det halvskidt, tager jeg min tid i bruseren. Forfald til den i mennesker med intuitioner om at slå mig. Vold er ikke noget jeg preacher. Det er ikke noget jeg vil byde andre. Lad mig i stedet teach dig i hvordan man skal bryde. Rammer mig boys når resten af verden er i duel. Det vil sige der kun er tid til bedst, men der skal også være lidt chill imellem. Har nok i det jeg gør, nogen vil bare have et Panasonic TV. Hvis det er det der giver mening for mig, er det så ikke min mening. Konklusion er livet sur energi ud af dig som en tampon. Hvis du kun havde et spørgsmål, hvad vil du så spørge ham om? Det skulle da manden bag alt vide. Ved alting altid og kan se på tingene altid. Vil jeg kun stille ham et spørgsmål. Hvad er livet? Ja, hvad er livet? Det skulle da manden bag alt vide. Ved alting altid og kan se på tingene altid. Vil jeg kun stille ham et spørgsmål. Hvad er livet? Uncensored elsker jeg højere end livet selv, bro. For det er vores måde at være individuelle på. Så jeg nyder vores diversitet. Og den måde vi kan få år til at blive iværksæt. Vi er klar til at tage imod alt det bullshit-branchen har for bord. Der vil jeg da bare, at du får kun noget ud af de chancer du tager. Vi tager hvad vi kan ud for rådet. Men forskellen på os og dig er, at vi udgiver noget. Selvom jeg ikke tror på dig, håber jeg at du vil høre efter. Vil du forhåbentlig stoppe mig, hvis det ikke var det rigtige jeg gør. Men vores business-hemmelighed, at de rigtig nok skal høre det, men kun hvis det er til tilgængelighed. Jeg har besluttet mig efter erfaring, at kun det der skal ske, sker. Det betyder også terror, jeg tror ikke det kan ændre sig ved at bede mere. Så gør hvad du kan for at være bedre, det kan kun gå for langsomt. For hvis du kun havde et spørgsmål, hvad vil du så spørge ham om? Det skulle da manden bag alt vide. Ved alting altid og kan se på tingene altid. Vil jeg kun stille ham et spørgsmål. Hvad er livet? Ja, hvad er livet? Det skulle da manden bag alt vide. Alting altid og kan se på tingene altid. Vil jeg kun stille ham et spørgsmål. Hvad er livet?